musik. Første plads er det gang. Sara Thorhold af Danmark. Ligger før Malin Larsen. Har taget andet. Her fra Sverige. Sara Jakobs Thor højt op her. Men vi fyrer på det her. Så der er lige smil ind i hjelmen. Det er der ikke i dag. Det er Sara Thorhold af Malin Larsen. Det er Malin. Ja, det er Jenny Myhr. Og det er Anna Vatari. Der kører den her i finale. Er vi derude Danmark? Det er Sara. Woman, 17-29, Melanie Poppen, Sara Thorhold, Danmark.